For mig som projektleder er det super fedt at arbejde i en virksomhed som Urtec, hvor der er lagt et stort fokus på dokumentation. I forhold til de nye krav i branchen, så er Urtec op på den helt høje klinge. Det gør hverdagen nemmere for mig, og det gør det også nemmere at promovere vores ydelser udad til. Og det er noget af det, der gør, at jeg synes, det er et super fedt sted at være. Vi arbejder med at sikre bygninger, altså huse, konstruktioner, gulve af enhver art. Så det bliver aldrig en kedelig hverdag, fordi dagen er bare ikke ens. Og det er ikke bare ligegyldigt rutinearbejde. Det betyder meget for mig at vide, at det vi gør, det gør en kæmpe forskel for kunderne. Mange står med hårdt i postkassen og ved ikke, hvad de skal gøre. Personligt synes jeg, det er fantastisk, at alle i virksomheden har indflydelse på den strategiske retning. Og jeg tror, at det er en af grundene til, at alle tager så stort et ejerskab for de opgaver, som man hver især har ansvaret for. Og så er her bare en virkelig rar og tryg atmosfære, hvor man bakker hinanden op. Alle, der arbejder her, sætter en ære i at levere et ordentligt stykke arbejde. Vi går ikke på kompromis på kvaliteten, hvilket gør, at jeg kan tage hjem hver dag, enten i bil eller på cykel, og være stolt over det, jeg gør.